Velkommen til den seneste episode af Battle Rap Special i hele spektret. I dag der har jeg en gæst med, en spændende gæst, og podcasten den er rykket lidt på udebane. Vi sidder hos Karim og snakker. Det er Kallas, der er gæsten, og ham den lange og Karim, de sidder også hos Karim. Lige nu der sidder jeg i min egen lejlighed, Frederiksbjerg. Og jeg vil bare lige komme med et lille dementi, trækken tilbage. Det her, det giver først mening, når du er et stykke hen i podcasten. Men jeg ved godt, at Ilmac og Hollow the Dawn, de har battlet i grind time for lang tid tilbage. Som sagt, så giver det her først mening længere hen i podcasten. Som jeg håber, I nyder. Jeg synes selv, det blev en rigtig hyggelig podcast, og jeg håber at lave flere Battle Rap Special podcasts i fremtiden i hvert fald. Det er noget, jeg nyder meget at lave, fordi det er en stor passion for mig, det her med at følge med i Battle Rap. Vi er ikke så forfærdeligt mange i Aarhus, men kontakt endelig i podcasten, hvis der er noget, du mener, at jeg bør tage fat i, hvad end det handler om battle rap eller nørdkultur generelt. Peace out. Jamen, så blev der hældt op i glassene. Og goddag og velkommen til hele spektret Battle Rap Special. Og vi er på en ny location. Så hvis der er lidt klikken og sådan noget, så er det fordi, at vi er hos min kammerat Søren Karim. Og ham den lange, de sidder og spiller FIFA. Og jeg har jo lovet en spændende gæst i den her podcast, og ham introducerer jeg lige om lidt. Men før det, så vil jeg lige fortsætte, hvor vi slap sidst. Jeg havde jo Hakke i studiet til en begivenhedsrig podcast, hvor der skete lidt af hvert, blandt andet også med lyden. Men vi snakkede jo, lavede predictions til World Domination 7, som der gik ned her de to foregående weekender, der har været, med et event i Los Angeles og et event i Toronto. Og sådan kan man sige, der var nogle højdepunkter og nogle lidt dårligere ting i forhold til det, vi havde snakket om. Blandt andet så var der en kæmpe stor skuffelse, som jeg ikke kan understrege nok, hvor skuffende den var. Det var battlen mellem Caustic og Arcane, sådan en vaskeægte beef battle, en grudge match. Og de har haft beef i masser over på grund af nogle stjålne tekster. Eller nogle, ikke nogle stjålne tekster, nogle tekster Arcane han har købt af Caustic, og de der screenshots fra PayPal, de blev bragt frem under Arcanes titelmatch med Disaster i 2000 og Grøn Langkål. Og de skulle så endelig battle den ud, som man siger, og det blev en rigtig lorte battle. Og det var sådan gennemgående for hele Toronto-delen af World Domination, at det event, der var i Toronto, det var det dødeste, fucking dødeste battle rap event, der nogensinde har været. Altså, det kan næsten ikke, jeg kan næsten ikke forstå, at King of the Dot, de bliver ved med at lave events i Canada, for crowden, den er helt død, og der er ingen stemning på de der videoer. Og jeg sad og så pay-per-viewen, og det var en decideret pinlig affære, og det ødelagde også title-matchen mellem Head Ice og Cortez, som også var en sleepfest uden lige, altså der var ingenting. Så, men,
Matt Hoffa mod James. James, ham snakkede om, ham kendte jeg ikke rigtigt. Men en god battle, som man skal tjekke ud, når den kommer. Det er godt at se. Jeg kan egentlig godt lide Matt Hoffa faktisk, når han er god. Og jeg synes, han var rigtig god i den der battle. Og så var der en battle mere, jeg vil fremhæve. Den, jeg kan ikke huske, om den der er ikke mere at fremhæve fra Toronto-kortet. Så er der LA-kortet, det foregående. Vi skal jo snakke russer-battle i dag. På et tidspunkt her i slutningen af den her podcast, hvor Lange og Karim, de også vil give deres 25 øre med i diskussionen af den battle. Men det var heldigvis sådan, at LA-eventet var helt vildt svedigt. Og der så vi jo en battle, der faktisk levede op til forventningerne mellem ingen ringere end Iron Solomon og Ilmac. Den er ikke droppet endnu, så jeg vil ikke røbe noget, men den var intens. Den var overraskende intens. Det var sådan, der nærmest blev skubbet til hinanden og så videre. Men ellers så var det en rigtig dope battle. Jeg synes, den levede op til forventningerne. To af mine hands down helt klart favorit battle rapper. Og så var der nu sidder jeg og glemmer ting. Jo, jeg vil lige starte med at sige, der var en Ground Zero battle, sådan en small room battle, der blev afholdt mellem Frack og en, der hedder Briss Belvedere, der var rigtig fed, så den skal man tjekke ud, den er på Ground Zero kortet. Og så tror jeg bare, det var simpelthen det. Så tror jeg, vi smutter over og snakker og siger goddag til vores spændende gæst, Kalas. Hvad så? Hej, Nico. Hej, hvordan har vi det i dag? Udmærket, tak. Jeg har lige fået en Havana Club i et nyt romglas, ja. Som slet ikke har været i brug før. Så det er sgu ikke så dårligt. Ja. Jamen, jeg sidder her med en, der var ikke mere rom, så jeg sidder med en vodka cola, ja. Tror jeg, man kalder det. Du sidder faktisk med en Cuba Libre jo. Nej, det er faktisk en Cuba Libre. Ja. Ja. Det er ikke du har Havana Club glasset. Det er, ja. Sådan, ja. det er helt blandet rundt. Du har lige battlet Norup, og vi har siddet sådan på tæerne. Og jeg håbede på, at din battle med Norup blev droppet. Det gjorde den så. Det gjorde for et kvarter siden, måske lidt længere tid siden. Og vi har set den rigtig svedige battle, og den skal vi selvfølgelig snakke om. Og det er derfor, vi har hævet dig i studiet. Fordi det, jeg også gjorde med Hakke sidst, det var at snakke om Rot København. Han fortalte en masse om det event, de havde haft, hvor der dropper battles fra nu. Du er så den seneste, der dropper. Og så tænkte jeg, at der fremhæver jeg jo dig den battle som en af de rapper, jeg synes, der er dygtig til at skrive. Ja. På den danske battle rap scene. Og jeg tror, jeg fremhævede dig, så tror jeg også, jeg fremhævede ham, der hedder Trollen og Fake Asiat, som er nogle af de battle rappere på det deciderede det kort, som jeg godt kan lide at lytte til. Men hvordan, altså jeg ved ikke, om vi kan prøve at choppe den op og gå det sådan lidt historisk tidslinjemæssigt til værks. Hvordan startede du som battle rapper? Jamen, det var faktisk ja, hvad er det, 10 år siden, ja. Tror jeg. Det var faktisk sammen med Karim, ja. Da jeg begyndte at hænge ud sammen med ham, mm-hmm. Hvor vi freestylede sammen. Og senere så, da jeg kom sådan lidt mere ind i miljøet, så begyndte jeg at hænge ud med nogle af de der Fight Night-drenge der. Elbanovic og mm-hmm. ja. Andreas Rohr og sådan, ja. Ja. Så det var egentlig, meget sådan en social ting. Egentlig var sådan en, altså noget, jeg sådan brændte rigtig meget for. Okay. Det har det egentlig altid været. Ja. Det med rap. Så det kommer sådan af, og altså det er en del af det med at hænge ud med boys og så videre. Ja, nemlig det er hyggeligt, og det er noget, man gør sammen og sådan, ja. Hvordan tog du så skridtet fra at freestyle sammen med homies? Det kender jeg udmærket godt for mig selv i øvrigt, men altså, hvordan tog du så skridtet fra det til så at være med i konkurrencer? Jamen, jeg tror bare, det var lidt naturligt, fordi det var ligesom det mål, der var med det. Vi begyndte i hvert fald sådan, på et tidspunkt blev det sådan et mål at deltage i en konkurrence, i stedet for bare at sidde og... Fordi det gjorde de andre også. De ville også gerne deltage i nogle konkurrencer og sådan noget. Så det var... Men så fortsatte det bare med at være sådan en ting, som alle gjorde. Altså alle stillede op, uden at... Altså, målet var ikke at på et tidspunkt at skulle vinde noget som sådan, okay. Egentlig. Altså, det var mere sådan, jeg tog det, som det kom. Ja. Ja, det kan man godt sige. Ja. Og så, det første, du gjorde, var det går jeg ud fra, det var at stille op til Fight Night, eller hvis ja, det er rigtigt. Eller var der noget før det? Ja, der har egentlig altid været sådan nogle... der er ikke så meget i Aarhus. Der var en gang, så var der noget nede på Musikcaféen. Ja. Som hende der, Lotte fra Charla, hun arrangerede. Jeg tror faktisk, det var første gang. Ja, hende kender jeg også godt. Ja, ja.
Det var i de gode gamle dage. Men, ja. Men der er sgu ikke så meget... der er sgu ikke så meget hiphop i Aarhus, desværre. Der er ikke så meget... og slet ikke noget freestyle længere. Altså, alle er jo... Mange er flyttet til, til København. Det er i hvert fald derovre, det hele foregår. Det er stadig meget aktivt. Der er mange, der er aktive derovre. Og der er jams hver uge nærmest, tror jeg. Eller freestyle-turneringer hver uge. Ja, jamen, jeg snakkede jo godt med Hakke. Jeg spurgte jo, om Rot København ikke skulle til Aarhus. Det sagde de også. Det var der ikke nogen planer om. Nej. Nej, Rap Slam har været her et par gange. Men jeg ved sgu ikke, om det var nogen succes. At de, jeg har sådan lidt, jeg havde sådan lidt billedet af, at der måske ikke kom så mange mennesker, som der plejer at gøre over i København, når de har afholdt det herovre. Ja. Det kan godt have noget med det at gøre. Det er en mindre by, ja. Ja, og meget af kulturen foregår over i København jo, kan man sige. Men Rap Slam startede jo herovre. Ja, det er i hvert fald en altså det første Rap Slam arrangement var vel herovre. Ja, det har du ret i. Det var inde på Svalegangen, ja. Ja, der har det vist været to gange, tror jeg. Ja. Svalegangen, ikke? Og så har det været nede på Vauxhall en gang også. Ja, præcis. Men det er det ikke meget typisk egentlig, at ting, de starter i Aarhus, og så rykker de til København? Jo. Ja. Jeg synes, jeg er en historie, der gentager sig selv hele tiden. Det er rigtigt. Men altså, må jeg prøve at høre lidt om, hvornår var første gang, du stillede op til noget? Jamen, det var nede på musikhuset. Hvordan så rykkede du til Fight Night? Og jeg har nemlig ikke styr på, hvordan det så er gået. Jeg ved, du har været i finalen og har fået topplaceringer i finalen, vundet nogle Aarhus runder og sådan. Ja. Jeg har aldrig vundet den indledende runde på Train. Okay. Men du vinder meget i Aarhus, ikke? Altså, fordi der går et rygte om, at du vinder meget i Aarhus. Ja, jeg har det i hvert fald bedre i Aarhus. Det har altid været Det har altid været en bedre stemning, og jeg synes sgu, det er hyggeligere på Train, end det egentlig er til selve finalen over København. Gider du fortælle os din Fight Night-historik? Ja. Hvis du kan brække den ned? Ja, det gider jeg. Jeg tror, jeg var med i 08 første gang. Ja. Men der gik jeg vist ikke videre. Og allerede tror, i 08? Det var faktisk ret tidligt. Jeg tror, jeg gik videre i 09, og så har jeg været med fem gange, tror jeg. Okay. Fem gange til Fight Night. Hvornår var sidst jeg var med, det kan jeg sgu ikke huske. 14. Oh, var det ikke 14. Der, hvor Klaskefar han vandt? Hvad var det? Det må være 15, var det ikke 14? Eller? Det var derovre i den der, koncertsalen. Ja, koncertsalen. Der, var du også med på tv, kan jeg huske, Karim. Jeg sad og så det. Ja, selvfølgelig. Ja. Det var derfor, jeg tog med, jo. Ja. For at være på tv. Ja. Men det er også åndssvagt, at Kallet ikke stiller op. Det vil punge ham lidt for det. Ja, helt sikkert. Det kan I sådan snakke om, jo. Men det er jo nok, der er jo, der skal man have et, jeg ved ikke, hvad man skal sige, man skal brænde lidt mere for det, tror jeg. Altså, prøv at se på sådan en som Elbanovic. Altså, han er jo taget over. Der var sådan et skift på et tidspunkt, hvor flere af de gamle, af dem, som man forbandt med sådan de største inden for Fight Night. Det er sådan, snakker vi sådan Torbjørn gammel. Ja, Lange var, ja, præcis, ja. Jeg taber også i FIFA. Ja. Men så tog han over sådan en som ham. Det er sådan, det var ham. Ham og jeg, vi var sådan, vi var i lang tid på sådan på niveau, hvor han sådan, han er måske mere, han er brændt lidt mere for det, tror jeg. Og så har han vist at han hvor dygtig man kan blive, hvis man øver sig nok. Mm-hmm. Og så er vi nogle andre, som viser hvordan det går, når man ikke øver sig nok. Ikke? Nå, jamen, du har da altid, synes jeg, fået sådan topplaceringer og været en af favoritterne og sådan noget. Eller du har da fået gode seats også til de indledende og sådan noget tidligere. Jo, det har jeg også. Altså, jeg ved ikke, om jeg har været en af favoritterne på noget tidspunkt. Jo, men til at vinde Aarhus rundt, ikke? Jo, til at vinde Aarhus måske. Jamen, du kan godt seedet i hvert fald i Aarhus. Ja. Altså, typisk rigtig godt seedet i Aarhus. Ja. Ja, det er rigtigt. Hvor har vi stillet dig nu? Ja. Ja. Jamen, jeg havde det bedre inde på Train. Der var en bedre stemning derinde. Ja. Der er masser af kærlighed i Aarhus, når man rapper. Det er jo det. Inde på Train. Det er derfor, vi stadig bor her også. Ja, det er også det. Men altså, hvordan vil du beskrive din stil som battler? Fordi der er jo tusind måder, man kan gøre det på, som jeg ser det, ikke? Altså især når battling både sådan, altså når battling internationalt er blevet så stort, ikke? Altså så der er virkelig mange sådan stilarter. Ja, det er der. Altså hvis du tænker i det skrevet format. Nej, sådan, bare sådan i det hele taget. Altså, det jeg mener, det er med, at man kan måske være hardcore, man kan være
sjov. Ja. Man kan være man kan være mere fokuseret over på det rimmæssige. Ja, men det er helt klart rimene, der har været været sådan omdrejningspunkt for ja. For min måde at battle på. Ja. Jeg har altid nørdet rigtig mange rim. Det synes jeg er fedt. Jeg synes, det er vigtigt, at man kan rime godt. Ja. Det er sådan en grundlæggende ting for mig. At hvis der er dårlig rim, altså så kan jeg godt hurtigt sådan så bliver jeg sådan tabt lidt, hvis jeg sidder og ser en battle, og de rimer dårligt. Det er sjældent, at der er nogen, der rimer så dårligt, at, ja. at jeg mister fokus. Men det går jeg meget op i. Men ellers så ved jeg sgu ikke, altså sådan freestyle-mæssigt, der er det sådan en blanding, tror jeg, med lidt aggressiv, lidt forsøger at være lidt sjov. Sådan, det kan man også godt se på den måde, jeg har i det skrevet format, for eksempel, hvor jeg sådan har svært ved at... Sådan, både en blanding af, at jeg sådan har været dårlig til at øve mig. Det er også derfor, jeg freestylede først. Der skal man ikke øve sig. Nej. Der har været dårlig til at øve mig. Og ja. Så samtidig har jeg været lidt tvivl om, hvordan gider jeg egentlig at levere det her. Sådan, og så sagde jeg Karim til mig på et tidspunkt, at jeg skulle bare være mig selv. Og sådan lidt sådan stille og roligt. Sådan lidt aggressiv. Sådan, og det passer mig egentlig bedst. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke bare... Jeg valgte den tilgang til det først, men det er sådan, det føler jeg mig bedst tilpas i, men alligevel så har jeg forsøgt sådan nogle gange at være lidt sjovere, og sådan, og ja. det fungerer ikke, og det er heller ikke det, jeg synes, battle rap skal være. For eksempel, det kommer vi måske til, min seneste modstander, Norup, han forsøger jo at være sådan lidt stand-up-agtig. Ja, der har vi gang i sådan en style clash. Ja, det har vi faktisk lidt. Sige. Ja. Ja. Hvad så, altså, hvad foretrækker du? At freestyle eller det skrevne? Jeg foretrækker det skrevne nu. Ja. Fordi det med freestyle, det er... gassen er gået lidt af det, sådan med årene, kan jeg mærke. Ja. Også internationalt, det er jo ikke eksisterende internationalt overhovedet mere. Præcis. Det har sådan mistet lidt lysten til. Det er egentlig et stykke tid, siden jeg mistede lysten til det. Men skrevet, det er klart det, jeg foretrækker nu. Ja. Ja. Er det det, der er også det? Vel også det der, nu freestyler jeg også selv, men ikke sådan på konkurrenceplanen. Ja. Bare sådan, men altså, er det ikke også det der med, hvis man godt kan lide rim og sådan noget, så må det vel også være federe at kunne sidde og nørde det, ikke kunne sidde sådan med håndværket ja. Ja, lige nok, ja. Og tænke over det. Ja. Ja, fordi det er jo også sådan med, altså hvis vi snakker om rim, ja. Og man freestyler, så kan man godt nogle gange blive i tvivl om, altså hvis man rimer sindssygt godt, så er det så overhovedet freestyle i virkeligheden, fordi du kan ikke nå at tænke på så mange multirim. Nej. På så kort tid. Nej. Altså hvis din modstander siger et eller andet, og så rebutler du det med fire multirim, som er fuldstændig sindssyge, altså så at de andre eksploderer, så godt rimet er det. Det kan du ikke rigtigt. Altså, det bliver utroværdigt for mig, hvis en freestyler gør det. Og i det skrevet format, der er jo ikke nogen begrænsninger for det. Det er ligesom der kan du vise, hvor god du er til at rime. Ja. Det er det rette format for Kalle. Fordi han er rimemaskinen, så det er fucking så det er perfekt. Ja, det kan man godt høre i dine battles, at du går meget op i at du går meget op i og i det sådan håndværksmæssige. Ja. At det skal være i orden, og det er jo også, altså det er jo også, der falder det også ind under, det snakker jeg også om med Hakke, der falder det også meget godt ind under, det er også min smag. Ja. Altså det er også dem, jeg godt kan lide af battle rapper, ikke? Altså sådan de teknisk dygtige. Mm. Og det er jo langt fra dem, der er størst nødvendigvis, altså det er jo langt fra dem, der har mest succes. Nej, det er ikke. Tekniske. Ja. Altså det er jo, men det er jo sådan nogen som, ja, som Illmac og Passwords og... Ja. Og så nogen, som jeg og en masse andre. Det var ikke for, at vi skulle snakke om det. Nu kom det lidt ud af et sidespor. Men du har haft nogle forskellige battles. Og jeg tror, jeg har set dem alle sammen. Jeg vil sige, der er nogen, der er bedre end andre. Helt klart. Jeg vil sige, der er nogen, der er rigtig gode. Jeg synes, din battle mod Anyone er rigtig fed. Ja. Der er vi så tilbage i 2012-ish. Ja, sådan noget, ja. Det var på Vox Hall, faktisk. Nej, det var næsten senere, ikke det? Er det? Jeg tror ikke, det er meget galt. 13 måske. Er det så længe siden? Rap Slam startede i 11, gjorde det ikke det? Nå,
Jeg tror måske det er 13, så er det sådan noget. Ja, okay, klart. Vi er ved at være gamle. Ja. Men der kan man godt, der kan jeg godt sådan kende lidt, der kan jeg godt følge lidt af det der du siger, fordi der har du sådan en lang sjov historie. Er det din tredje runde der er sådan en ja. Historie der tager grundlag i den der film, jeg kan ikke huske hvad den hedder, med Hitler rumvæsener eller med nazi rumvæsener. Ja, jeg kan ikke huske hvad den hedder, og jeg brugte den der filmtitlen i mit scheme. Ja. Men Iron Sky. Iron Sky, ja. Og så ser man din battle mod hvad hedder det, Stuart, som er langt mere sådan bar heavy. Ja. Hvor du laver en rigtig god første runde. Hvor vil du placere battlen med Norup, hvis vi nu prøver at stille det op som om det her det er sådan de to poler? Jamen sådan så er det jo så læner den sig op ad den mod Stuart, helt klart. Ja. Men det er også nærmest de eneste to gange hvor jeg har været tilfreds, sådan set. Altså, ja. Selv den der, du nævner mod Jon, mod ja. Anyone, den er faktisk ikke rigtig tilfreds med, selvom jeg vinder. Altså, det er sådan, det er på grænsen til, at jeg synes, han vinder, faktisk. Fordi jeg var bare ikke tilfreds, men det var også noget at gøre med det der med, at det var ikke rigtig den stil, der sådan, hvor jeg finder mig tilpas i. Altså, ja, okay. det kom først sådan mod Stuart, hvor jeg sådan... Ja. Egentlig, det var sådan mere min naturlige tilgang til det, synes jeg. Og det er også det, jeg gør mod Norup. Så det, ja. Ja. Så det er jo ikke klart. Den skal være mere bar heavy, ja, helt klart. Mm. Altså, jeg er faktisk ikke så meget til det der med, at det sådan bliver for stand-up og storytelling-agtigt. Nej. Ikke så meget fik om det ikke. Nej. Nej, rigtigt. Jo. Og så kan jeg godt lide, altså så har du også, altså hvad tænker du sådan, jeg ved du har mange referencer, hvad tænker du sådan på, når du skal udvælge referencer til main battle, big punchlines på? Jamen jeg sætter mig altid ned og finder sådan en 4-5 ting om min modstander, ja. Som jeg har lyst til at gøre ham til grin. Svage punkter. Ja, svage punkter. Ja. Nogle gange behøver det faktisk ikke engang være svage punkter, nogle gange kan det godt bare være noget, som jeg synes er whack. Okay. Men som ikke nødvendigvis, altså det er også derfor, jeg synes, det er sjovest at battle mod nogen, hvis stil jeg ikke rigtig er nede med. Mm-hmm. Det kan man godt sige. Altså, det betyder ikke, at jeg synes, de er dårlige, for eksempel Norup. Jeg gider ikke at forholde mig til, om jeg synes, at han er god eller dårlig. Mm. Men der er noget ved hans stil, som jeg ikke bryder mig om, hvis man kan sige det sådan. Og det er jo ingenting om ham som person, han er sikkert en skideflink fyr. Det samme gør sig gældende for Stuart. Jeg har også battlet mod nogen, hvor der ikke rigtig har været noget sådan nogen bagvedliggende, hvad skal man sige, sådan drivkraft eller sådan bevæggrund for at ja. Tage battlen. Men hvis der kun er noget, for det at battle. Ja, ja. For eksempel en i One Well. Det var sådan en battle. Ja, det var bare sådan en battle, som blev sat op, ja. Så tog jeg den bare, fordi. Ja. Jeg har ikke noget imod, jeg synes Anyone, han er en fed battle rapper. Jeg har ikke noget imod hans stil, men det er jo sjovest at battle mod en, man, hvor det er lidt som du siger, et style clash, hvor man... Ja, hvor der er lidt forskel. Ja, der skal være noget forskel, ja, det skal... Forskellige sådan tilgange ja. Til det. Jamen, jeg synes også, den stil, du har... Jeg synes også, at den battle mod Norup er rigtig, altså er en af dine sådan stærkeste præstationer. Ja. Nu er jeg ikke den bedste til at huske bar, sådan lige efter jeg har sagt, men du har en eller anden Las Vegas bar med bodybags, ja. I ja, det er så mange bodybags som I siger sig i Las Vegas eller hvad det er. Ja, til en helt ny sæson. Til en helt ny sæson, Vegas, ja. Det er sejt i hvert fald. Og det er også, det man godt kan fornemme, at det er jo sådan nogle, altså det er jo sådan nogle hardcore bars. Ja. I forhold til det der med at fortælle sådan en historie. Ja, helt klart. Ja. En sjov historie. Og det er meget sjovt, fordi det er det, dine modstandere altid har gjort, ikke? De er jo altid kommet med, eller de er jo kommet med det der Stuart, han gør det, han fortæller en eller anden vild historie om, at du er i supermarkedet. Ja, sådan noget. Ja, Norup gør det også lidt. Ja, Norup, ja. Han gør det også lidt. Ja. Altså, eller i hvert fald sådan laver sådan nogle scenarier. Ja. Bygger sådan nogle forestil, jeg kalder os. Ja, ja. Det, ikke? Altså sådan... Men, Det er måske også det, der er lidt for meget af til min smag på den danske scene. Ja. Den der stil, ikke? Altså, fordi den... Det ved jeg ikke. Den siger ikke mig så meget. Nej. Nu kommer jeg også bare med personlige ja, men holdninger. Men
Nej, men jeg tror egentlig, at det opsummerer meget godt, hvad det er, som kaldes, og det her mener med, at det er federe at battle nogen, for man har et eller andet, som man har et eller andet, du ved, ja. Det handler om, at det på en eller anden måde skal have grundlag i noget virkeligt, og det ikke bare skal være en eller anden sådan underlig ting, man, altså, du ved, man ligesom konstruerer i forbindelse med det der battle-arrangement-agtigt noget. For så går det hurtigt hen, og bliver sådan en eller anden slags underlig teater, og et eller andet, du ved, altså. Og det der, hvor kaldes er spars, de er sådan, du ved, de matcher hans personlighed, det er sådan, det tørre, godt rimede linjer, du ved, der bare handler om personen. Ja, det er rigtigt. Jeg synes, det er sådan en blanding mellem sådan en, altså hardcore rap, men også sådan noget intellektuelt rap, altså med alle de der, det er referencetungt, ikke? Altså sådan, der er litteratur og referencer, kan jeg i hvert fald huske i din battle mod Stuart. Ja, det er rigtigt. Og sådan, ja. Altså det er jo... Hvad var det nu, det var, Kalle? Kan du huske det? Det var noget med Dostojevskij. Rimer du det ikke på Leif Sylvester? Så er der noget med Leif Sylvester. Nej, det er noget andet. Men det er jo også en intellektuel reference, kan man sige. Men du har i hvert fald nogle af dem der. Ja. Kan man sige, og det kan jeg godt forstå, fordi det er jo sådan ligesom anti-Stuart, fordi det er jo overhovedet ikke det han gør. Ja, præcis, ja. Og det gør jo at så fungerer matchuppet sådan ligesom, ikke? Altså, ja. Så du også altså på den måde er det fedt. Altså jeg er også lidt træt af det der med at nu så vi jo den der russer battle, ikke? Altså sådan en battle der sådan er lidt speciel, den gør noget godt for battle scenen, synes jeg, fordi den sådan giver folk noget at gå op i, og noget, man ikke har set før, ikke? Men altså, det er sgu lidt tørt i længden at se sådan nogle rapper, der stiller sig hen og rapper, så giver det hinanden hånden, og så er de pissegode venner i virkeligheden, ikke? Altså, det er sådan en tam fornemmelse på en eller anden måde. Ja, lidt. Altså, det er jo, de er der kun for, at de kan få lov til at få lidt eksponering, ikke? Altså, sådan ja, det er også måde. Det. Man kan godt mærke det, der ikke er noget på spil. Ja. Så, det er jo klart, man vil gerne slå folk, at man er anderledes inde, fordi man vil jo gerne vise, at den stil, man selv har, er bedre end den stil, den anden har. Så det går bare, der er lidt mere på spil, ja. På en eller anden måde, tænker jeg. Ikke? Altså. Ja, det synes jeg også, det er sjovest. Altså, man behøver ikke at hade hinanden, men, nej. Men der må godt være nogle ting, man ikke kan lide ved den anden. Altså, i hvert fald rap-wise. Altså, det er ikke noget personligt, behøver det være, men bare noget, man ikke bryder sig om ved den andens måde at rap på. Ellers så kan det godt blive lidt kedeligt, og vi er gode venner og sådan noget. Nå, nu fik jeg lige en tår vodka-cola her. Det jeg lige tænker, før vi begynder, så har jeg en masse spændende spørgsmål til dig omkring international battle rap, men jeg kunne godt tænke mig at høre, hvordan og hvor du startede med at se battle rap, og det her, det handler jo selvfølgelig om skrevet battle rap. Ja. Hvordan du sådan ligesom stødt på det? Det var faktisk Rap Slam Battles. Ja. Altså det var faktisk dansk, før det var internationalt. Ja. Jeg havde slet ikke tjekket op for det. Og så, ja, det var derinde på Svalegangen, ikke? Yes. Der tilbage i, hvornår den var, 11 eller sådan noget. Ja. Og så begyndte jeg lige så stille, og så kunne jeg jo godt regne ud, at det ikke var noget, som Lucas Jan pludselig havde opfundet. Og så var jeg nødt til at tjekke op for, hvad der foregik ellers, og så fandt jeg ud af, at der var... Det er jo hovedsageligt KOTD og Don't Flop, jeg har set. Jeg har faktisk ikke set så mange URL okay. battles. Så begyndte jeg at se det der, og finde ud af, hvem kunne jeg godt lide for KOTD og Don't Flop og så videre. Så jeg er ikke så god til at holde mig opdateret på events og sådan noget, så meget battle nørd er jeg ikke. Men sådan, det kommer sådan i perioder, så går jeg lige ind, og så tjekker jeg lige... en 5 battles eller sådan noget, og ser nogen, jeg ikke har set før, for lige at se, altså, hvor gode er de, og så videre, i stedet for bare at sidde og se det samme. Altså, jeg har set alle Disasters battles, fordi ham kunne jeg godt lide til at starte med. Ja. Og så har han, ja, Pat Stays har jeg også set dem alle sammen af, tror jeg, efterhånden. Klart. Men jeg forsøger at ikke at blive for meget ved det samme, men jeg er ikke så god til at holde mig opdateret på events. Nej. Ja, det er jo, altså det er jo, nu sagde du det lige, det fik mig, kommer lige til at tænke på, sådan det, altså det var også, det fik jeg ikke sagt mod Hakke, men altså, hvis man ikke er fan af battle rap, så skal man se den der battle mellem Disaster og Sway Sever, har du set den? Ja. Der var Disaster, han battler i New York, der var han sådan skændes med publikum og sådan. Ja. Det er fandme intenst. Ja. Det er rigtigt, men så kunne jeg godt tænke mig, hvad tænker du så? Du har aldrig set URL, det ødelægger jo lidt, fordi jeg vil godt spørge dig lidt om, hvad din favorit URL-rapper er, men vi kan lige prøve at starte. Hvad er din yndlings Battle Liga? Så
af amerikanske? Jamen, lige nu så tror jeg faktisk, at det kommer an på, om man kigger på rapperne eller på... Jeg synes stemningen, altså atmosfæren og publikum i Don't Flop Battles, er de, dem kan jeg bedst lide. Jeg har set mange KOTD Battles sådan på det seneste, hvor publikum har været meget dødt. Og jeg synes generelt, at stemningen til Don't Flop Battles, den virker mere... den virker mere hyggelig, og samtidig så er publikum også på, når der er noget at være på over. Helt sikkert. Jamen, det kan jeg sagtens følge. Ja. Det kan jeg godt forstå. Der er et eller andet, altså der er et eller andet, der er et eller andet ved Don't Flop, og det der deres måde sådan at lave events. Ja, det er sådan mere uformelt på en eller anden måde. Det er uformelt. De er pisse hype, ikke? Altså sådan i skarp kontrast til URL, ikke? Altså ja. hvor de står i deres åndssvage sponsortøj. Ja, ja. Og eller også og specielt den drejning, det har taget i KOTD, det hørte det, altså det i de der Canada ting de holder, ikke, altså det er blevet helt af helvede til i Canada, synes jeg. Altså sådan virkelig. Hvornår har de sidst holdt det i Canada? Jamen det gjorde de her i lørdags. Sidste lørdag. Der holdt de World Domination 7. Det holdt de to steder, i LA og Canada. Nå, okay. Jeg var ikke med på, at det var to steder, fordi de... Nej, nemlig. Disaster og Oxymoron, det er i Los Angeles. Det er i Los Angeles. Altså, ja. Hvad med Grind Time? Nej, det er heller ikke rigtig set. Okay. Noget af det, faktisk. Jeg elsker jo de gamle Grind Time. Ja. Sådan. Men du har vel måske set nogle URL battles eller hvad? Ja, jeg har nok set noget af det uden at være klar over hvad det var, altså i starten, hvor jeg bare har tjekket battles og sådan. Hvem er det? Matt Hoff, han kommer op og slås med en på et tidspunkt. Sirius Jones og Dose, der er to. Ja, den med Dose tror jeg egentlig sådan halv. Er det ikke en URL battle? Jo. Ja. Ja, den kan jeg i hvert fald huske. Ja. Ja. Det er ikke så meget for battlen. Nej, det var mere bare, fordi det hele det går fuldstændig amok. Ja, det går helt galt. Lige pludselig så er der 200 mand, der er oppe at slås. Har du en favorit URL battle? Nej, så meget har jeg ikke tjekket, så meget har jeg ikke tjekket op for det. Mm-hmm. Jeg kan bedre snakke om KOTD eller Don't Flop battles. Lad mig så høre, hvad din favorit KOTD battle er. Ja. Altså, jeg synes sgu, at der er faktisk en gammel battle. Jeg ved ikke hvorfor, men det er nok fordi, at jeg synes, at Bender, han var rigtig god. Men det synes jeg stadigvæk, han er. Ja. Det er klart en af mine favoritter. Ja. Han er også meget teknisk og sådan noget. Jeg synes, han har bare en fed stil og sådan afslappet, sådan uden at han er... Du ved, han er ikke sådan en... Helt op i dit fjæs type, sådan en der. Han er ikke så smart og sådan noget. Det er bare... Han lader bare sit pen game tale. Han er sådan en kanadisk bjørn. Ja, nemlig, ja. Sådan en kanadisk, sådan lidt fordrukken bjørn. Ja. Der skriver rigtig godt. Ja, der skriver sindssygt godt. Ja. Han battler mod en, der hedder 24-7. Mm-hmm. Har du set den? Ja, ja. Ja, den er en klassik. Ja, den er ret vild med, også fordi jeg synes, at ham der 24-7, ham har jeg ikke set så meget med faktisk ellers. Jeg ved ikke, hvor meget han har battlet ellers. Altså han har en anden klassiker også mod Osa. Og han har jeg ikke set. Og Osa, han er jo også en del af det der crew Flight Distance, tror jeg, som jeg tror, det er Osa. Ja, de er tre, tror jeg. Lopeshi og Bender. Ja. Og de alle sammen, altså jeg synes også Lopez, nu ved jeg godt, han får en masse heat og shit hele tiden. Ja, ja. Altså han er rigtig dygtig faktisk. Ja. også sådan lyrisk, men ja, tilbage til det du snakkede om. Ja. Altså så i hvert fald hvad angår 24-7, så har han også sådan også rigtig god den battle han har mod Osa, synes jeg. Ja, okay. Men jamen, den skal jeg lige have set så. Men Bender, ja, han er fucking dope. Ja, det er han. Ja. Den battle, det er sådan, den kan jeg huske. Ja. At der er begge to bare der er begge to sindssygt gode, synes jeg. Det tror jeg sådan umiddelbart, at det er favoritten. Det tror jeg, det er, ja. Synes jeg er en fair nok favorit at have. Hvad med Don't Flop? Jamen, den er nyere. Det var faktisk det var den, vi snakkede om, jeg gerne ville vælge. Hvis jeg skulle vælge en battle at snakke om, det er
Tony D mod Respect BA. Ja. Den er, det kan jeg godt forstå. Den synes jeg, den er... Det var første gang, jeg så Respect battle. Men han har vist heller ikke battlet så meget skrevet. Er det ikke noget med, at han er en sindssygt dygtig freestyle rapper? Jo, han er han har været med helt siden starten. Ja. Altså ikke Scribble Jam, men siden alt det der startede, kickstartede, skrevet battle rap, alt det der WRC. Ja. World Rap Championship, eller et eller andet. Eller, ja, han har i hvert fald, jeg ved faktisk, jeg kan ikke huske, jo, det tror jeg faktisk, han har, men altså, han har været helt sådan way back, en af de sådan bannerfører for battle rap i Storbritannien. Okay. Men hovedsageligt freestyle? Ja. Ja. Men han har også et par skrevne battles. Ja, jeg så faktisk, der lå en, der var 6 år gammel, tror jeg, en skrevet, faktisk. Ja, ja. Som var i, du ved, de der relaterede videoer til, når man sidder og ser ind på YouTube. Nu googler jeg lige, jeg synes, der er også, han har battlet Yomak, så vidt jeg ved. Ja, det tror jeg faktisk også, han har, ja. Og han har senest battlet Sirius Jones også til Don't Flop Event, men det er så efter den der Tony D-battle. Jeg kan se, der er en battle med Immaculate her også, som han har lavet. Så han har jo lavet lidt. Ja, men det er også noget nyere. Det... Ja, Immaculate, nu skal jeg lige se, jeg husker den, som er gammel. Den er 6 år gammel. Nå, det er den, der er 6 år gammel, ja. Ja. Nå ja, så har han battlet Saint Azrai. Den er grineren. Den skal man se. Den myrder han også. Okay. Den havde jeg helt glemt. Ja. Sygt. Og så Tony D. Hvad tænker du om det? Hvorfor er det den bedste? Jamen, jeg kan også godt lide Tony D. Altså, både for hans... Jamen, det er også det hele. Altså, han er totalt hyggelig og afslappet. Og sådan, han ser mega skæv ud altid. Ja. Hans øjne er sådan halv lukket. Og så han bare, altså griner han bare, hvis folk de siger noget. Og samtidig så er han er en dygtig rapper, synes jeg. Ja. Og samtidig. Ja, han har også teknikken. Ja, han har teknikken også, ja. Og så overrasket. Jeg vidste godt, Tony D, han var god. Og han er også en af dem, jeg synes, der er bedst i, altså fra Don't Flop. Og så blev jeg også overrasket over, hvor god Respect han var. Ja. Og jeg var lidt i tvivl om, hvem der vandt en sindssygt tæt battle også, synes jeg. Jeg tror alligevel, jeg har det til Tony 2-1. Jeg synes, Respect, han vinder tredje runde. Ja. Uden tvivl, kan du huske? Sagtens. Kan du huske den? Ja. Jeg synes, Respect, han vinder sådan ret, ikke overbevisende, men jeg var ikke i tvivl om tredje runde. Nej. Og så tror jeg, at Tony, han tager de to første. Sådan er, det der, hvor, er det der, hvor han har det der stabbing scheme? Nej, det er i anden runde. Ja, det er i anden runde. Han har det der med, hvad er det, han siger? Eller med, at han var nødt til at begrave ham 2 gange, fordi han ikke er høj og sådan er det. Men ja, syg battle den der. Jamen, det er jo selvfølgelig, det er jo skide ærgerligt, det der sker i øjeblikket med Don't Flop. Det ved jeg ikke, om du har fulgt lidt med i, at det jo faktisk, tror jeg, ikke eksisterer mere. Ja. Desværre, fordi at... Det er noget med Urge, han kunne ikke leve op til... Ja, han er jo blevet framed for hårdt af det der staff der... Så de er alle sammen skrevet. Ja. Alle dem, der sådan lavede alt arbejdet. Kruger, Liam Bagnell og alle dem der. Så der er nok ikke... Der er nok 99% eller 90% sikkert ikke rigtig noget, der hedder Don't Flop. Nej, desværre. Desværre. Jeg har lige set... der har lige været en masse med, at Shoddy Horror... Ja, det han er godt. Ved at starte en liga op. Det kunne være spændende nok. Ja. Men jeg havde lige en sidenote, altså, så må man jo også håbe, fordi der har også lige været titelmatch, og den ved jeg, at du også fuckede lidt med den der match mellem Shox the Rebel og hvad hedder det, Soul. Og det er jo bare ærgerligt, altså sådan efter deres måske bedste titelmatch i lang tid, ikke? Så går ligaen ned, og Shox the Rebel, han er ny champ, og det er jo skidesundt for ham, synes jeg. Ja, ja, helt klart. Og det var også, der var jeg egentlig også lidt skuffet, da jeg så det der World Domination kort, at de ikke havde fået nogen britter over. Ja. Fordi jeg synes, at det ville være en fed mulighed for KOTD, måske, altså at bruge nogle af de der dygtige britiske rapper, ikke? Altså nu når der ikke kommer nye talenter ud af Canada overhovedet. Ja, det synes jeg. Jeg synes i hvert fald, de skulle invitere Shox, fordi der er mange, der ville kunne få problemer med ham. Ja, det tænker jeg også. Altså. Det tænker jeg også. Favorit danske battle? Ja. Det er sgu et godt spørgsmål.
altså hvor begge rapper har været gode. Du må også godt kalde bodybag. Det er sådan lidt Det er skrevet, ikke? Jo. Jeg skrev. Jeg vil da gerne høre, hvad din favorit freestyle er efterfølgende, hvis du... Men vi kan lige starte med skrevet. Ja, det er faktisk svært. Hvad har der været af... Clash of the Titans er ventet. Ja. Altså, det afhænger af, om det skal være tæt, eller om... Ja, det er jo det. Det er jo nemlig det. Jeg kan huske, at da Balthazar og Soriakris, de battlede om kæden. Ja. Det var en tæt battle, og jeg synes, det var god. Ja. Ja. Det giver mening, fordi Soriakris' niveau i den battle, altså når han ikke choket, det var noget af det bedste, synes jeg, der nærmest er spyttet op. Ja, der har været. Ja. Ja, det synes jeg i hvert fald. Så. Ja, det er nok rigtigt nok. Det tror jeg også. Ja, det tror jeg. Ja, det var der hvor han chokede i både anden og tredje runde, tror jeg. Ja, lidt i anden, men rigtig meget i tredje. Ja. Det ødelagde det måske for ham faktisk. Jo, men da han spyttede, altså man kan sige kvalitetsmæssigt, eller ikke kvantitetsmæssigt. Kvalitetsmæssigt er det noget af det bedste der nogensinde har spyttet, synes jeg. Jamen det er også der jeg tænker, det var måske det der ødelagde det for ham, at han kunne have vundet. Ja. Altså at han chokede. Ja. Tror jeg måske. Det er i hvert fald sådan, nu står det ikke så frisk i erindringen det hele, men... Nej, den er heller ikke helt ny. Nej, det er den ikke. Men den kan jeg i hvert fald huske, det synes jeg var en god battle. Det var en fed battle. Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Altså, den ellers, seneste, hvad? Den der Balthazar modsat, den er jo også rimelig tæt, er den ikke? Jo, det synes jeg også. Det synes jeg faktisk også. Jo, den er faktisk også ret tæt, ja. Det er den egentlig. Det er faktisk rigtigt nok, ja. Og hvad har der været af... title matches ellers. Balthazar Giza, det var til Clash of the Titans, tror jeg. Var det ikke det? Jo. Altså jeg kom i tanke om, jeg synes, det er nok ikke så meget, det er nok mere den ene, men jeg synes, Giza, nogle af hans battles er fede, ikke? Altså jeg synes, han er vildt fed mod Julau. Måske specielt fed mod Julau. Ja. Ja, jamen, det synes jeg også. Men der kan man så snakke om, der har Julau nok ikke helt så godt fat i formatet i den battle, så den er sådan lidt mere ensidig. Ja. Det er sådan lidt mere en enkel præstation lige der. Ikke noget ondt, men... Så ved jeg ikke... Pede Gøb mod Maurer Man, synes jeg faktisk var... Altså, jeg ved godt, Maurer Man, han choker lidt, eller hvad? Fucker lidt op i den. Jo, men der har Pede Gøb en af de måske de bedste linjer, nogensinde skrevet, synes jeg. Den der med... Den der, at du ikke kan linere dit eget sørgelige problem. Ja. Men husk, at den kog, du snit for helt sikkert, har været over på en. Ja, det var for svedigt. Altså, det er simpelthen for svedigt sagt. Fordi det rimer fedt, og det er helt spot on. Fed nok battle, den er også rigtig underholdende, synes jeg. Ja. Men det kommer også an på, hvem det er rigtigt. Der er masser af sådan parametre, man, ja, det er ligesom, også det. Man ligesom kan vælge imellem. Klipper luder, man. Han kan luder. Det der syge underlige. Er der egentlig en cola med noget i der? Noget af det, der, noget af det, der også... noget af det, der også, hvad hedder det... Der er også, altså der er også det noget, der også spiller ind i den der nu, den der battle du nævnte med Respect BA Tony D, det er også den der stemning der, ikke? Altså sådan, ja. Der er sådan meget sådan der er sådan meget, hvad hedder det, sådan en meget sådan løsluppen stemning. De råber og skriger de der skotter der. Ja. Det er simpelthen så fedt det der Edinburgh event den er optaget ved. Ja. Der er jo også Soul mod Real Deal. Ja, det er rigtigt. Samme event, det er også en mega hyggelig battle. Ja, og Tony D han siger den bedste crowd, jeg nogensinde har rappet for. Ja, ja. Og de er bare stangstive skotter. Ja. Altså, der bare råber og skriger. Så ja, altså, ja, jeg bliver rigtig... Det betyder egentlig også, det betyder også meget, men der er mange parametre, man sådan kan sige, at hvad der er en god battle, ikke? Altså, jeg næsten altid, så helt kommer jeg også altid til hele til de der sådan battles, der er foregået til små intime events. Ja. Det er på en eller anden måde også altid mine sådan favoritter. Ja, danske battles. Den bedste danske battle, den er måske svær at kalde. Hvad valgte du kalde? Umiddelbart så tror jeg vil kalde den, altså Balthazar Soriakris, tror jeg. Ja. Det tror jeg sgu. Den er også vel rimet. Ja. Hvad synes du, Lange? Det er svært at sige. Jeg synes det ville være nemmere at kalde 10, der var deroppe af for forskellige grunde. Ja, okay. Jeg synes også at det er også det første titelkamp mellem Pede Gøb og Eko, faktisk, var en ret vild battle af en eller anden grund.
Ja. Ja, det var det faktisk også. Peder B og Humme måske også. Peder Gøb. Ja, Peder Gøb og Humme, Peder B og Humme. Ja, det gjorde jeg. Han er mest af alle peder. Jøden Gøb var egentlig også en god nok battle. Ja, synes du det? Ja, jo, det synes jeg sådan set, fordi jeg synes, at jeg synes, jøden var griner nok og sådan noget. Okay, men jeg forstår godt. Altså, det er nok Gøbs dårligste præstation. Ja, det vil jeg også sige. Jamen, det er måske rigtigt nok. Mm. Men altså, der er fucking mange battles, der er mega griner. Det afhænger af, hvad det er, man lige sådan, du ved. Jeg synes, Johnny, når han har været på det bedste. Johnny mod Daniel er fucking god, selvom Daniel. Altså, du ved, Daniel, han får, du ved, altså, han bliver sådan... Han får rundkæb, som modsat, han har heller fucking ledet bars i hans bag. Ja, modsat. Mod Drosling. Hold kæft, han dræber den. Ja, det er rigtigt, ja. Der er sygt, der er mange gode bars. Ja, Dr. Phil mod Soraya, Chris, har I set den? Ja. Det kan jeg faktisk også meget godt lide. Den er også god. Ja, den er faktisk, den er god, men jeg synes, at det er noget af det dårligste, Soraya, Chris har lavet. Præcis. Han er ellers fucking også. Den er ellers tæt, som det kan jeg godt lide. Han har også slået for et højdepunkt, lige der her, synes jeg sgu. Ja. Jamen, det, jamen han er også, altså, hvis du bare kigger på enkelt præstationer, så er han en af dem, som har leveret det højeste niveau i Danmark, ja. Soraya Chris. Ja. Det synes jeg nemlig også, og især i forhold til din stil i hvert fald, fordi du ved, han rimer fucking godt på en tør måde og laver nogle voldfede linjer, du ved. Ja. Du ved. Det synes jeg også, at han er dope. Ja. Men altså, det afhænger, hvad Michael lige ved. Mm. At folk der, Johnny har været griner, og ham der, hvad ved ham der den tørre der, ham der bonghoved, som jeg godt kan lide, hvad han kalder. Kryber. Ja, Kryber. Ja. Han er nemlig madgriner. Altså, han har, du ved, den der smeden battle. Det er sådan noget af det mest flækkerne, jeg nogensinde har omlevet. Bare sådan mobning af smeden, du ved, der bare i forvejen ikke har det særligt. Jamen, det er jo, altså, det er jo, hvis vi snakker om bodybags, så det der er en bodybag. Det er en legitim bodybag. Det er en af de battles, vi har set mest, fordi det er så griner. Ja, hold kæft, hvor han sjunger. Jamen, han bliver smadret fuldstændig. Altså, det er jo voldgrineren, så jeg ved ikke, om det er den battle, man har set mest, eller du ved, hvor man sådan har den der tanke, gider have skrevet det, eller sådan, du ved. Det er meget sådan, hvad gør en god battle, altså? Ja. Det er også lidt forskelligt, fordi ud fra nogle kriterier, så synes jeg også, at Kasper G. Marmann var en legendarisk battle. Ja, kan jeg også godt lide. Ja! Prøv at høre, hold nu, man, det er jo det ægte. Du er en dreng, der er en pige, du er en pige, der er grim. Men det er ikke den første punchline, så det giver ikke meget mening, men det er fandme sjov, man. Og det er 2-0. Nej, 2-1. Yes, så har jeg... Hvad med freestyle? Ja. Hvad tænker du er den bedste freestyle battle? Det er Jarl mod Space Mager. Det er, hvad han siger, der med... Lagen, det er gul og sådan noget. Nå, ja. Ej, den... nej, det er det ikke... Lange gider noget ret med den her lighter. Lighteren dernede. Yes. Jeg synes, det var helt fedt til sådan en indledende runde, hvor Kaiser sagde til Timberbang et eller andet med, han selv havde æblefødder. Og Andreas far var helt stik. Han var on a roll. Man skulle være der. Ja, præcis. Æblefød. Det er måske det er alle battles, som Hakke han har været med i. Det var ja, det vil jeg sige. Det er min favorit. Det er, freestyle i top 10, battle. Der er Hakke i alle battles. Ja. I top 10 i Danmark. Det bedste, matchup, freestyle matchup, det vil være Hakke mod Hakke. Ja, faktisk, ja. Eller Hakke mod PTA, eller bare altså. Ja. Ej, han scorede lange kræfter nu. Hvad for en battle, hvad for en freestyle battle, kan du bedst lide dansk? Det vil jeg gerne høre. Ja, det er sgu... Mens du tænker så hen. Altså, nu skal du tænke, hvor lange han sidder, altså. Nu skal du ikke komme med alt muligt PDB bullshit eller noget. Ej, det må du selvfølgelig gerne. Nej, men altså, PDB er ikke i min favorit. Ej, men der er en fed, du ved, den der fantomet PDB battle i 05. Hvad hedder den? Ja. Indledende, eller du ved, der med... Der hvor... Altså, der er fantomet for sygt grov. Det er en af yndlingsbattles. Ja, den er også god. Men jeg ved sgu ikke... Altså, de fleste vender lige ikke tilbage til den der 0-4-finale der med Mikkel og KSA. Den er sindssyg. Det, altså, det er jo forståeligt nok. Jeg synes, det er svært at komme udenom, fordi jeg har ikke set en battle, hvor der er den intensitet, tror jeg, Nej. Som der er i den. Nej, 100%. Nej, det kan jeg godt forstå. Men ja, ellers så ved jeg sgu ikke. Det er et kedeligt svar, men det er jo sandheden, altså. Det er jo sandheden. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg ellers skulle vælge. Nej. Jeg sidder her, jeg kan heller ikke, det var også den, tror jeg vil sige. Det er også den bedste battle. Det er den bedste battle. Ellers så synes jeg, at... Altså, jeg synes, PTA mod Strøm, synes jeg faktisk er rigtig god. Der går vi så lidt længere tilbage. Ja. Den kan jeg huske, den synes jeg er sjov.
Ja, den kan jeg også godt huske. Det er så, jamen, der, det er også fordi det er også fordi den er tæt. Ja. Tror og så, jeg. Og så jeg kan ikke huske om det er det første år, men der har Jøden en jeg tror det er en semifinale mod PRV. Nu går vi helt tilbage, ikke? Altså, men der har Jøden og PRV en meget tæt semifinale, hvor jeg faktisk kan huske at jeg var sådan jeg var sur, fordi at jeg synes Jøden han skulle have vundet den. Ja. Det var 2001 eller sådan noget. Ja, det er meget gammelt. Ja. Men ja. Nå, prøv lidt. Jeg ved ikke om jeg ved ikke engang om jeg kan finde den på tuben. Jøden Mik 11 også en god battle i hvad er det 5? Nå ja. Ja, det var... Men det var på grund af, at der var ingen, der havde forudset det der jødeniveau. Ja. Og heller ikke Mikkel, og det kan man se sådan på optagelserne. Ja. Mikkel han bare sådan lidt, seriøst sker det her lige? Ja, ja, så kommer jøden bare knæpper ham, ja, sådan helt sygt. Det er også efter et par år, hvor Mikkel har været for syg. Ja, det er det. Ja. Mikkel havde været i finalen i 04 og 03, og han skulle måske have vundet begge. Ja. Og så 05, så kommer jøden og ødelægger ham, efter han blev buet ud i 04. Mm. Det var en fed dag. Til de indledende runder der kan jeg huske, at vi tænkte sådan, shit, han var skarp, Mikkel. Ja, ja. Så det niveau, han kom med på det tidspunkt der, med hvor hurtigt han var til at svare tilbage på et eller andet med sygedobbelrim og sådan noget. Ja, ja. Og det er rigtigt. Han var vel egentlig også på alle mulige måder vanvittig god i det, som toer i den finale, vi lige snakker. Ja, ja. Ja, det er rigtigt. Han er også... han er faktisk undervurderet. Ham snakker man ikke nok om, synes jeg, hans fight night. Nej. Mikkel? Nej, Jøden. Nå, Jøden. Og Mikkel snakker man tit om den der finale mod Kaiser der. Jøden han havde det der en år, hvor han bare var fuldstændig vanvittig. Ja. Jeg ved ikke, at han var også syg, altså du ved, før vi andre begyndte at se det, dengang da du var lange i, hvor I var unge. Men hvad hedder det? Men altså, Jøden var for syg 05. Han var lige ved flækket B. Jeg synes måske, at han vandt. Jøden kunne have vundet det år der. Ja, ja. Samme år efter, men så var der jo andre ting, der gjorde, at han ikke stillede op. Så. Præcis. Inden vi snakker om Russer Battle, så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad er dit ønske matchup, og ikke til dig selv først. Hvad for net du helst vil se? Internationalt. Nu ved jeg godt, der har været Iron Solomon og Immaculate, men altså... Ja, men jamen, altså, hvis vi snakker internationalt... Ja. Altså faktisk, så her forleden, der var der jo en... det var til... Hvad fanden var det for et arrangement? Hvor Pat Stay og Big Katie battlede. Nå, ja, det var Mass 3. Det var Mass, ja, ja, præcis. Den havde jeg glædet mig helt vildt meget til. Men jeg blev lidt skuffet. Ja, den var lidt tam i forhold til, hvad den kunne have været. Ja. Ja, den har jeg faktisk glædet mig sindssygt meget til. Ja. Fordi jeg synes, jeg synes begge rapper er fede, hvis de, hvis de tager sig sammen. Og det var også bygget op. Big K, han har lavet sådan noget, jeg så sådan en video, hvor han gør grin med Pat Stay. Så du det? Ja. Hvor han tager notater til, hver gang han siger et eller andet, der ikke giver mening og sådan noget. Det var sindssygt sjovt lavet. Og så tænkte jeg, okay, han er klar på at... Altså, han skal ned, og Pat Stay vil, jeg gik ud fra, om det ville han blive sådan fortørnet over, at han lavede sådan noget pis med ham og sådan noget, men der var ikke den der gnist, synes jeg, som jeg havde håbet på, der var. Nej. Men jeg kunne faktisk godt tænke mig at se Bender mod Disaster. Det kunne være en syg battle. Ja, det tror jeg. De minder ikke om hinanden, og jeg kan godt lide begge to. Ja. Det var godt tænke mig at se. Men det sker nok ikke. Bender, han er heller ikke... Han laver ikke så meget. Nej. Han var heller ikke engang med på World Domination-kortet. Nej. Hvilket man godt kan ærge sig lidt over, han ikke er aktiv mere, synes jeg. Det burde han være, fordi der er bare ingen gode kanadiske battle-rapper tilbage næsten overhovedet. Nej. Det er alle sammen, hvad hedder det, amerikanere og britter. Ja, ja. Ja, det var et fedt matchup. Men jeg tænker egentlig, ja... Altså, jeg gad godt se, jeg gad også godt, jeg sådan, som årene er gået, blevet vildere og vildere med Hollow the Dawn. Ja. Så jeg gad jo også rigtig godt se for sådan noget som Big K, Hollow the Dawn, for eksempel, ja. Gad jeg godt se. Så det er mine sådan matchups idéer, eller matchup idéer. Det kunne måske godt komme til at ske. Ja, der er også Ilmac, Hollow the Dawn, den er heller ikke sket endnu. Og der er nogen sådan derude i fremtiden, der ligesom sådan mangler at ske. Ja. Nu Hollow også blevet lidt mere sådan KOTD-åben. Ja, ja.
Så det er jo fedt. Jeg kan jo rigtig godt anbefale den der battle, han har med T-Rock. Det er jo sådan en URL-battle. Mm. Men hvis man skulle se en aktuel URL-battle, så skulle man tage og tjekke den ud, synes jeg. Den er fed. Ja. Det er match-up til dig selv. Dit ønske match-up til dig selv. Hvem vil du, hvem kunne du godt tænke dig at... Ja, skulle battle? Det er jo, ja. Men det er jo sådan lidt svært. Det skal jo være nogen, der er... Der skal være nogen, der er aktuelle, kan man sige. Ja. Også måske, som ligger så, godt. Ja, det er jo sjovest, synes jeg. Altså... Ja, det ved jeg sgu ikke. Jo, vi ved det alle sammen, mand. Bare, gør vi? Ja, selvfølgelig gør vi det. Ved vi det? Ja, du skal battle ham der fucking... Ham der lille Chauncey der. Og ham Fynmål. Ja. No. Ja, ham skal battle. Du skal battle ham der, og skal du ødelægge ham. Ja, men det ville jo være, altså... Ja. Det ville nok være sjovest at skulle battle mod Janus Forsling. Vi har faktisk også snakket om det okay. på et tidspunkt for lang tid siden. Ja. Hvor vi snakkede med Phil om det. Hvor han sagde, at han ville ikke have den på. Jeg kan ikke huske, hvornår det var. Jeg tror, det var efter, jeg battlede Stuart. Så sagde han gerne ville have den på til eventet efter det, de skulle til at afholde. Ja. Og så blev det aldrig til noget. Okay. Altså, jeg havde bare snakket med Janus om det til et eller andet arrangement ude i, det var derude til Skjoldholder, ja. Hvor vi freestyle battlede, og freestyle turneringen derude. Men det er jo halvandet år siden, ja, at vi var okay. der, hvor vi snakkede om at jamen det kunne vi godt forsøge at arrangere. Det ville være det sjoveste lige nu, fordi han er, ja, hvad skal man sige? Altså er dem der aktuelle lige nu. Så er han jo meget... Der er mange, der synes, han er god, ja. Der, du ved. Så, yeah. det er en oplagt mulighed for Kallas til lige at vise, at han er bedre. Fordi det er han altså. Det kunne være et fedt matchup. Nu, ja, det kunne det. Ja. Hvad tænker du om sådan nogen som... Sådan nogen som Trollen og Fake Asiat? Altså, hvem er der? Er der andre i det der nye roster, som er noget værd at... Ja, at tænke matchup med? Jeg kan udmærket godt forstå den der med Janus. Ja. Nej, det ved jeg sgu ikke, om jeg vil. Det ved jeg sgu ikke, om det trækker så meget. Nej. Lige præcis de to. De havde sådan set en udmærket battle til det der Rot København event, der lige har været der. Ja, men ellers andre roster og sådan. Ja, de havde en fed battle. Ja, det er rigtigt. Ja. Nej, ikke rigtigt. Altså, det er heller ikke fordi, jeg sådan brænder for at skal battle en eller anden nu her, eller sådan. Men det vil jeg da gerne. Altså, hvis jeg skal vælge en eller anden, så er det da oplagt at battle ham, fordi vi har snakket om at gøre det på et tidspunkt. Hvad med Dr. Phil, hvis han er aktiv mere? Ja, jo, det tror jeg, han er sådan. Han optræder til sit eget arrangement, hvis der mangler ja. En booking eller noget. Okay, så, okay, så, med den på. Jo, han var jo på. Han var jo på, altså sådan forberedt i god tid og sådan noget mod ham der TLR. Ja. Så du den? Ja. Ja. Hvor TLR han desværre chokede ret hårdt. Men nej, jeg har heller ikke... Phil er ikke sådan en, jeg brænder for. Mm. Jeg synes, Phil han er god. Det er det. Men jeg har ikke sådan... Det er sådan, det der skal være der er ikke, andet, ja, der skal være et eller andet. Og det, der er ikke... Der skal være et eller andet, som Kallas ikke er nede med. Der skal være noget, du kan finde en vinkel. Ja. Ja. Fornemmer jeg godt. Ja. Og der er ikke sådan noget ved Phils stil, som jeg synes, der sådan er... Der irriterer mig, eller okay, et eller andet. Okay, klart. Klart. Men hvad er det så, altså, hvad er det så, der irriterer dig ved ham der Janus Forslings stil? Jamen, jeg ved ikke, om der er noget, der decideret irriterer mig. Nej. Men der er i hvert fald, der er på nogle områder, der er på nogle punkter, så er jeg bare sådan uenig om, eller hvad skal man sige, det er også åndssvagt at sige, men hans tilgang til det, er meget anderledes end hvad jeg vil gøre. Okay. End hvad jeg gør, når jeg battler. Okay. Og sige det på sådan en diplomatisk måde. Det var meget diplomatisk, synes jeg. Ja, det var meget diplomatisk. Ja. Nu spurgte jeg ham der sådan relativt direkte. Ja. Den det er sådan en politikersvar. Ja, en rigtig politikersvar. Ja, den fik du farvet væk. Yes, jeg tror lige, jeg vil ud og pisse. Men så synes jeg, vi skal vende tilbage og snakke om den der russerbattle. Det skal faktisk også break nu. Pisse. Ja, lige præcis.
Ja. Så er vi tilbage igen. Og som varslet, så skal vi snakke om den her battle mellem Disaster og Oxymiron fra Rusland, som der fandt sted. Og der er selvfølgelig noget, måske lige noget kontekst. Altså det har været en, det har været en battle, der har været tale om lige siden, at Disaster han blev bandet fra King of the Dot, efter at have punchet Matt Hoffer i 14. Og så prøvede han jo sådan ligesom at finde på nye indtægtskilder. Han havde jo nogle problemer på det tidspunkt. Det var lidt svært at få en battle på King of the Dot. Det var lidt svært at tage til New York af indlysende årsager. Ja. Og så var han jo nede i Rusland, hvor han prøvede blandt andet, et af de moves, han lavede, var at prøve at sætte den der battle op med ham der Oxymiron, som der har haft en battle på et tidspunkt, der fik 22 millioner views på et døgn. Ja. Og han er sådan en russisk battler, og han battler i det, der hedder Versus, en liga i Rusland, og det er sådan en liga for celebrity battlere. Det vil sige, det er sådan en liga i Rusland, hvor veletablerede russiske MC's, de stiller op og battler hinanden. Og Oxymiron, han er så kendt for, blandt andet kendt for at have battlet en anden russisk rapper, der hedder Johnny Boy, i en battle, hvor han åbenbart har destrueret ham der Johnny Boy så meget, at han simpelthen forsvandt fra jordens overflade. Tænk Jefferson Price, Korsik. Men der skal man så tænke på, at det var, altså det var det her, det er Rusland, ikke? Og han, Oxymiron, som historien lyder, havde fået lavet sådan en stærk case om, at ham der Johnny Boy, han altså var faggot. I så høj en grad, at hans fans, de sådan turnede på ham. Og ja, okay. Johnny Boy, han så var nødt til at slette alt sit sådan social media og, og det hele, ikke? Og det er så det historien lyder. Så der var jo, på grund af de der views og den der historie og sådan noget, allerede for nogle år siden, altså sådan lidt, en lille smule fokus på russisk battle rap. Og alt det der, det hedder ham der Battle Rap Chris fra BattleRap.com og skrevet en historie om osv. For nogle år tilbage. Ja. Så den her battle her, den er jo ikke, den kommer jo ikke sådan bare ud af det blå. Men så senere, så er der jo sket det, at Disaster, han er blevet cool med KOTD. Han er så lige blevet uvenner med dem igen, det er sådan en anden historie. Ja. Det sker hele tiden noget. Ja. Det er alt det der Twitter beefing. Men, på det her tidspunkt, hvor battlen bliver sat op, er han så blevet cool med King of the Dot. Og de putter den ind i deres World Domination 7 program. Og så sker der jo det, at billetsalget går i gang, og de der billetter... Over halvdelen af billetterne er væk på et kvarters tid, og det er kun russere, der køber dem. Så de stopper billetsalget igen og, sådan, og sælger billetter sådan, kun via deres hjemmeside, tror jeg det er, for at sørge for, at der så også er nogle af de der battle rap fans fra LA, der også får mulighed for at komme derind, så det ikke bliver rent russisk crowd. Er det rigtigt, var de nødt til at stoppe det? Ja. Så det er, simpelthen, det er noget så mærkeligt som en battle, hvor der foregår i LA på Disasters hjemmebane, men hvor klart hovedparten af menneskerne, der sådan ligesom er publikum til den her battle her, de russer. Og det kan man sagtens se på den, den feedback, Oxy han får, når han spytter. Og hvis man ser pay-per-viewen, så kan man godt se det før, hvor Oxymiron, han sådan ligesom går ind og tager ansvaret for at få de her russere til sådan at... og opføre sig ordentligt, og ikke snakke i runderne og så videre. Så det her er jo en stor ting, og vi har også før snakket om det, at der er jo russiske undertekster på. Så det er jo også virkelig sådan en, altså jeg tror også, det er lidt af sådan en idé om, for King of the Dot, at de har også tænkt det som sådan lidt af en plan for at nå ud til et russisk marked, på en eller anden måde. Og der er en russisk sponsor, der hedder Bingo Boom, som er sådan noget ligesom oddset tips-agtigt noget, altså som Disaster, han står simpelthen i sådan en bingo boom trøje, det ser lidt latterligt ud, synes jeg, det må skråstrege meget latterligt ud. Ja, det gør det. Du har researchet, mand. Ja. Jeg har da fulgt den her historie, fordi jeg synes, den var spændende. Så vi har en battle, ikke, og der har jo selvfølgelig været meget snak, fordi der var ingen, der vidste om ham der russeren der, hvordan han vi klare det. Og jeg tror, at den generelle respons på den her battle, det har egentlig været, at russeren klarer det godt. Ja. Men jeg synes vi skal brække den ned sådan så detaljeret vi kan, sådan runde for runde. Det er sådan Disaster, han spytter første runde.
Og altså, jeg synes Disaster, han starter rigtig godt. Jeg ved ikke, hvad I synes. Jo, det synes jeg. Altså, han har den der Starn punchline. Ja. Den der, det er helt naturligt, at han, når han er fra det tidligere Sovjetunionen, så dukker han op med en masse Starns, eller Stans, ikke? Altså sådan, ja, ligesom IF. Altså, ja. Det forstår jeg ikke. Jo, men det er fordi, der var mange Starnlande i det gamle. Nå, Rusland, okay. Og så det er et ordspil på Stan. Ja, okay, klart. Altså, ja, det sagde, at han siger så Stans, men det siger man også på amerikansk. Okay, klart. Så det synes jeg er en fed punchline, og så er det egentlig bare, hvad hedder det, så gør han egentlig noget af det, han er bedst til, sådan at lave sådan straight up piss taking og jokes og ja, han klovner bare hans han klovner det at være russer. Ja, han har også noget aktuelt med sådan du ved, den amerikanske, altså du ved, russisk indblanding i den amerikanske valgkamp og sådan noget. Ja, og, ja. Allerede der begynder han med accent og sådan noget. Altså, det er en stærk runde, du ved, og han er jo for syg, ham der. Ja. Alle sådan stereotyperne omkring sovjet og kommunister og ja, det kommer han omkring. Det kommer han sådan ret godt omkring. Holy Communion for the Soviet Union, ja, ja. Alle de der ting. Og jeg sidder lige her med teksten også. Men jeg tænker, det er også fedt, hvad fanden... Det, altså, han har sådan meget sådan en... Jeg synes, den runde, han... Disaster, han spytter, den ligger egentlig rigtig godt op til den runde Oxymiron, han så spytter. Bagefter, ikke? Fordi Disaster, ja, fordi han går ind og er meget sådan amerikansk. Ja, han har meget den der... Vi er amerikanerne... Ja, vi er meget bedre end sovjet. Ja, og han er meget sådan stolt af at være amerikaner og sådan noget, og så har han den anden russerne, han har den der sådan politiske vinkel der, hvor der sådan... Ja. Ja. Det er svedigt. Det er i hvert fald, når han gør så meget grin med Rusland, så er det fedt, at han... Ja, fremhæver USA på den der virkelig sådan stereotype måde, du ved. Ja. Altså, lige præcis sådan, som vi andre anskuer amerikanere, som sådan arrogante, America, du ved, og med, vi er så stolte af, du ved, sådan... Det kommer han lidt til at falde i, og det er bare sådan, du ved, det er lidt uheldigt, fordi ham der, russeren, han har forberedt sådan nogle, du ved, den der med... Hvordan kan du være patriotisk, og du ved, når dine brødre og søstre bliver slået ihjel, du ved, nede i Libanon. Ja. Altså, du ved, det skulle han måske have forudset, eller I don't know. Jamen, men jeg ved ikke, om de har aftalt, hvem der starter og sådan. Og nogen, nej, de gør det er også rigtigt, det er også nogen, rigtigt. Ja, og nogen, de gør jo også det, at de faktisk ikke nødvendigvis, hvis de siger, det her er min runde 1, og så finder de ud af, at jeg skal ikke starte, det skal ham den anden, så finder de ud af, eller hører, hvad ham den anden har at sige, og så bytter de rundt på nogle runder. Ja, faktisk, fordi det passer bedre som rebuttal. Ja. Så det er jo en glimrende start på battlen, fordi den er sat op sådan, som den er. Altså med at Disaster starter med en første runde, som omhandler det her. Ja. Og så kan han nærmest altså rebuttal det lidt sådan fra en politisk vinkel. Ja. Så det er jo en glimrende start på battlen i virkeligheden. Ja, men jeg vil sige, altså jeg tænker at det er jo en strategisk godt gået af Oxymiron, ikke? Ja. Det der med at jamen, så slår hans linje det der med, hvordan er det med, your flag is covered with the blood from your own people. Ja, ja, ja. Så står den linje jo meget skarpere, når hvad hedder det, Disaster, han kommer med sådan en USA-patriot. Ja, lige præcis. Det er jo en anden ting, du ved, der er stillet ret ligegyldigt, men det er lidt sjovt, fordi, ved I, hvad han rimede på people? Nej. Det er kun fordi, han har så tyk en russisk accent, at det kan... Er det ikke lige så? Nej, okay, det kan godt være, han også gjorde det, men så vidt jeg husker, så rimer han det på simple. Simple? Fordi han er så russisk, og det er ret ægte. Nej, han siger, question, that's simple, but yet so lethal. Nej, okay, så... Det er det, du covered with the blood from your own people. Ja. Anyway. Ja, men det er jo helt rigtigt, det du siger der. Altså, der kan man jo se, når vi taler levering... Altså, jeg synes, Oxymiron, han gør det rigtig godt, taget i betragtning af, at amerikansk ikke er hans modersmål. Ja. Synes jeg, han gør det rigtig godt. Men der er han jo op imod en, som er virkelig god til at rap. Ja, ja. Synes jeg ikke, altså, som er virkelig sådan... Altså, det sker igennem i hele battlen, du ved. Altså, at Disaster er en meget federe rapper, end ham der er. Altså, jeg har ikke hørt hans russiske rap. Jeg har hørt det, men det er ikke til at få noget ud af. Nej, det er også det. Jeg vil ikke få meget ud af det nødvendigvis. I hvert fald ikke i hans pain game, men... Der er ingen tvivl om, at du ved, altså... Men hans måde at agere på scenen, altså den måde, han artikulerer på og gestikulerer på, der vil han, selvom det er på russisk, tror jeg altid tabe til Disaster. Ja, fordi ja. Disaster er så meget bedre på de parametre i hvert fald. Jamen, det er rigtigt. Fordi du ændrer ikke din måde at...
at underholde på, altså din stemmeføring og så meget, bare fordi du skal rappe på. Nej, han ejer det, ham den anden. Altså, det sagde, han ejer det, ham der russeren, han er sådan lidt, du ved. Men nej, han er stil. Han har måske nogle parametre, hvor han vinder måske den første runde. Jeg synes ikke, at han vinder overordnet. Jeg synes også, at det starter sig overordnet bedre, men jeg synes, han har nogle små battles i battlesen. For eksempel den, I lige snakkede om, med at så siger Disaster nogle ting, og så kommer han ind og rammer ham på hans patriotisme, og siger nogle ting. Jeg synes, han virker meget sådan, han virker meget ægte fra stedet, hvor han slår, og han slipper rigtig, rigtig godt fra den der battle. Altså, Ja, det synes jeg også. Ja, ja. Det synes jeg også. Måske faktisk især i første runde. Altså, jeg vil da sige det. Jeg synes, at det her det er en, det her er et frisk pust, når man ser så mange battles, som jeg gør, for eksempel. Ikke? Altså, fordi det her, nævnte jeg også, det bliver fandme meget det samme. Ikke? Altså, det er det fedt at se, og det er som om den her battle, den sådan også med alt det optag, der har været, det er som om, den betyder noget. Mm. Og det synes jeg også, at det er også noget af det, at det er fedt, at Oxymiron, han får den også til at betyde noget. Ikke? Han gør det lidt mere til mere end en battle mellem to MC's, men han det er de begge to gode til, ikke? Men de gør det til sådan lidt sådan en hvad hedder det, sådan lidt en fodboldkamp mellem USA og Rusland, sådan OL i gamle dage eller sådan et eller andet. Den har lidt den der stemning der, det er vildt fedt, synes jeg. Det er helt enig. Men du sagde noget med sejre, små sejre inde i battlen, eller små battles inde i battlen. Altså det, der tænker jeg også, der er de der, altså jeg synes, han vinder nogle strategiske sejre. Russeren. Disaster, han kommer med det der rebuttal, som jeg synes, der hvad hedder det, der er ret skidt, hvor han siger det der I was born American, det der, hvor han fejrer den der linje, han laver væk med det der, han var født i USA. Ja, men det er også det, man skal jo ikke, bare fordi det er skrevet, altså i freestyle, der vægter du jo rebuttals højt. Hvis du kan sige noget tilbage, som vende noget, din modstander lige har sagt, det skal man heller ikke underkende værdien af i en skrevet battle. Og det er han gør, som mange han siger, at han vinder noget der på første runde. Ja. Fordi han piller lidt noget af det disaster, han siger fra hinanden med sin... Altså han demonterer lidt. Det er mere det, at på nogle punkter, så han egentlig sejrer overordnet set. Eller, det, du tænker russer? Ja, lige præcis. Altså, fordi at der er ingen tvivl om, at disaster er bedre hele vejen igennem. Men nogle af hans... dem han rammer aller hårdest på, hvor han står og spytter, det er som om det er vigtigere for ham. Altså det er også, at det er godt at se, at du tænker også, at han er lidt presset, eller lidt skide, eller sådan, det bliver, han kommer virkelig med noget energi, og noget... Ja, det gør han, altså han mener det, han mener det, når han siger det, kan man mærke, at det er sådan... Og så der er en ting, ham der russeren har været det helt indiskutabelt sådan et slags intellektuel overhånd, synes jeg. Enig. Han har nogle niveauer, nogle gear og sådan noget, som disaster aldrig kommer op i, du ved. Det bliver meget sådan noget, du ved, accenter og sådan imiterer en russisk gangster og sådan nogle stereotyper og sådan noget. Han flyver rundt i sprog og kultur og arabisk ting og politik, stor politik, geopolitik og sådan noget. Der er nogle parametre, hvor han vinder nogle bands. Det var selvfølgelig, du ved, men det var, du ved, altså, helt grundlæggende, så han bare væsentlig dårlige rapper, altså disaster, han flækker de der rim, han flækker de der dobbeltbetydninger og sådan nogle ting der. Han flækker jokes, du ved, selv det der doske ting, det der med, du ved, I ain't rushing it og sådan noget, du ved. Selv det, du ved, det får han til at fungere, du ved, hvor ham der, russeren, han, du ved, når han laver lignende ting, sådan nogle åndssvage ordspil på det der, du ved, så fungerer det ikke lige så godt, synes jeg i hvert fald. Helt enig. Og det er bare fordi, ham der, han der disaster, han fucking, du ved, altså, han flækker det bare, du ved. Han altså, Jamen, det er jo det, han... Altså, hans evne til at entertain... Måske kunne ham russeren godt sige noget, som egentlig er sjovere på papiret. Men når disaster, han siger det, så slipper han bare afsted med det altid. Det er altså, ligesom han siger det med det der med... De har atomvåben. Ja. Og så siger han, laver han det der med... Hvad har I tænkt jer at bruge dem til? Ja. Sådan, det bliver bare sjovt. Ja, det er dosk, men det bliver bare sjovt, fordi han gør det på den måde, han gør det. Jamen helt enig. Er der mere cola derop til vodka? Men noget andet jeg også synes der er fedt. Altså der, jeg synes Russer eller Oxymiron, han har nogle ting der sådan rammer hårdt, eller sådan nogle dybere hook. Også det er også det der med at han siger det der med at disaster, det eneste du lærte dengang du var i Libanon, det var hvordan man tilberedte et får. Så lærte du et eller andet bandeord. Men jeg har læst persisk poetry, og så begynder han at dele en hel masse historier og alt sådan. Du ved, det der, du ved, han tager røven på mig, han synes, han ligner en hooligan, du ved, og så er han bare sådan Oxford-uddannet, og
ved alt muligt shit om sprog og kultur og sådan noget der, du ved. Og, ja. Du ved, hvis man kunne vinde en battle på at være klogere end sin modstander, så havde han selvfølgelig vundet den. Ja. Men det er bare, du ved, det kan man bare ikke, altså. Du ved, det handler også om at rime godt om, om at være opvisende i sin levering. Ja. Jamen, helt enig, helt enig. Og så, jeg synes også, det er meget, jeg synes også, det er fedt, det der scheme, og det er virkelig noget af det disaster, han kan, hvor han kører på det der med, you do what all celebs they do, they get a neck tattoo, og det der, og så, yeah. så kører han det der scheme der med, hvor han prøver at lyde som om, at han virkelig har decifreret koden bag den der neck tattoo. Ja, den gregorianske kalender. Og alt det der, og sådan noget, og der står bare, I'm a fact. Men igen, det er dusk, men det er kun fordi, han putter den helt sygt ofte. Det er også voldsjovt sat op, altså at han kører sådan en intellektuel tilgang, ligesom så tror man, at okay, nu kommer der en anden. Han er gået helt Dan Brown på den, du ved, sådan, okay, klart. Så, ja, den er mega griner. Fordi han, jeg synes faktisk også, at han demonterer lidt af det, som russeren han gør. Altså fordi han forsøger at gå intellektuelt på den, og så tror man, der kommer noget, og så viser han, hvor latterligt det i virkeligheden der bare er. På den måde. Helt en lille smule, synes jeg. Det synes jeg også. Der synes jeg også, Disaster, han tager en sejr på den der. Ja. Jamen, og så er det selvfølgelig, hvad hedder det? Det er selvfølgelig vigtigt at snakke om den sidste runde, russeren han har, synes jeg. Oxymiron, jeg bliver ved med at kalde ham russeren. Det er sådan lidt... Men den sidste runde, Oxymiron han har, hvor han ligesom sådan prøver at hæve perspektivet, hvad siger I til den? Jeg ved ikke, om jeg synes, det sådan det er lidt fungerer det er sådan efter hensigten. Nej, det synes jeg ikke. Altså, jeg kan godt forstå, hvad han tankerne bag det, men jeg er ikke helt sikker på, at jeg synes, det fungerer. Jeg synes mere, at battlen skulle have handlet om, at den ene var russisk jøde, og den anden var hvad hedder det, sådan libanesisk muslim. Der mere, at battlen skulle have handlet om det, altså... før han ligesom tager det op på det der niveau til sidst, og sådan prøver at sådan nærmest konkludere på battlen og sådan noget. Fordi for mig virker det bare utidigt. Jeg synes, det er cool, det han siger og sådan noget, du ved. Altså, det gør det 100%. Men du ved, Disaster, han er ikke, du ved, he ain't trying to snakke politics, du ved. Han snakker bare lort, du ved. Mm, Det er slet ikke, det er helt utidigt, du ved, synes jeg. Jeg er enig med ham. Den rammer ham måske ikke så meget, men jeg synes, hvis der er én ting, han går ind i battlen og sådan faktisk slipper godt af sted med, så er det hans overordnede. Altså, det er sgu fedt nok, at folk siger noget ægte shit, hvis man skal høre på så lang tid, så a cappella rap, og igen og igen. Nogle gange kan det også blive for ligegyldigt. Jeg kan godt lide, at han sådan slutter af med sådan, hey, skal vi vække de her ord lidt højere, end at stå med sådan et spejlbillede, en pingpong-leg, hvor det lige så godt kunne være det samme, bare fra den anden side, hele tiden. Men ting, vi egentlig ikke mener, så jeg synes, at han får stillet nogle gode sådan... Jamen, på noget, jeg synes, det fungerer... Okay, på nogle punkter. Så på en måde, han kan godt vinde battle, men sådan at det giver et enormt positivt... Sådan, jeg synes, det fungerer... Ja. Du ved, en af grundene til, at det fungerer sådan, du ved, en lille smule, det er det der med, at du ved, stemningen derinde og sådan noget, du ved, det er hyggeligt, det der med... Du ved, der er hele tiden den der øst-vest-agtige, som møder hinanden stemning, du ved, sådan en helt fucking lokal fyldt med russer, og bare sådan LA, du ved, typer og sådan noget, altså helt... Det der, det russer griner, og så få bandemedlemmer. Ja, det. Men jeg synes bare, du ved... Det jeg synes der var utidigt ved det er det der med at så begynder han sådan at bringe måske sådan at du ved moderne alle konflikter op med Palæstina og Israel og sådan lige berører den sådan super overfladisk meget let med en linje og så prøver at sige lidt om det er bare sådan du ved så du ved jeg vil gerne se en hel battle der handler om det der shit der eller et eller andet du ved men og du ved og så kan du konkludere at du ved når vi rapper så skyder vi ikke hinanden. Nej, så skyder vi ikke hinanden, så kommer vi tættere på hinanden og sådan noget. Det er fint nok, men jeg synes bare, du ved, ikke når battlen ikke handlede om det, altså. Nej, klart. Men det er også, du ved, nu har vi lige set Norb Callas, du ved, og jeg lagde mærke til, at i Callas' sidste runde, der har du den der sådan, for mig, virkelig nice vinkel med, at Norb har det der franske flag og sådan nogle ting der, men han græder ikke for de syriske børn, der bliver slået ihjel, eller de afghanske hospitaler, der bliver sprunget i luften og sådan noget. Og jeg synes, det er voldsygt skrevet, og jeg synes, jeg er helt enig, du ved, alle der kender mig, eller Lange, eller du ved, også her omkring, du ved, vi er jo helt enige rent politisk og alle de her ting der. Men du ved, for mig, det sagde jeg også til dig, da vi lige så battlen, der er bare ikke blevet bygget op til det i løbet af battlen, hvis du står og mener. Ja. Altså, og det synes jeg, det er det samme her. Altså,
Du ved, det er sådan en, det er ikke noget, du bare ligesom kan nævne i forbifarten, og så få point for det, det synes jeg ikke. Okay. Så skal man uddybe det på en eller anden måde, eller så skal der være mere, der handler om det. Altså jeg vil sige, jeg følte det meget mere, da jeg sad og så den direkte. Men det er nok også, når man ser noget direkte, så er der nok også sådan en anden stemning omkring det, fordi det sker nu ikke, og der følger den lidt mere, end når jeg ser det her sådan fjerde gang, jeg ser Batland eller sådan noget. Ja. Så er jeg egentlig ret meget... Det er bare, du ved, den er ikke sådan, lige så politisk, som jeg troede, den var, den der battle der. Og det vil sige, havde den været mere politisk, og havde den, du ved... Ja, det er kun den ene, der er politisk. Ja, præcis. Ja, altså, du ved, han du ved, agenda med i ham der, ved han, Disaster, han er jo slet ikke ude i sådan noget der. Han er slet ikke ude i at snakke om, at ham den anden er jøde. Han nævner ikke engang med et ord, han er jøde. Du ved, så du ved, det er sådan lidt... Det er et element, der er fraværende i battlen, så synes jeg, det er underligt at prøve at binde... Du kan ligesom ikke binde en tråd op med en tråd, hvis de forstår, mener. Der skal ligesom være to til at binde den op. Og det er der bare ikke, du ved. Der er kun det der, som han lige nævnte, og så prøver at binde op på det. Det synes jeg trækker ned. Jeg synes, det er en god, altså det, om ikke andet, altså sådan, så synes jeg alligevel, altså jeg synes alligevel, det er en god, jeg har meget sympati med vinklen. Jeg synes, det er en, jo, jamen, det er en jeg fin egentlig, vinkel, og sådan egentlig, grundlæggende er meget hiphop-agtigt. Ja, det er altså, bare sådan i forhold til at strukturere en battle. Hvis Marv lige pludselig i slutningen af en eller anden battle begynder at snakke om alt muligt, du ved, kvinderettigheder, så vil jeg for det første blive overrasket, men for det andet, så også bare sådan, battlen har ikke handlet om det der shit, der eller sådan, okay, det er måske et dårligt eksempel, men I forstår, hvad jeg mener. Ja. Det er ikke, altså... Det var underligt, hvis han gjorde. Ja, det ville ja, det. Er det ikke ligesom om, at han, hvis man forsøger at forsvare noget, den anden ikke har angrebet dem? Ja, jamen, eller hvad? For det første er det der. Ligesom. Nej. Det er ligesom langt gamle, det gode gamle, jeg har ikke sagt, jeg er tyk endnu, du ved. Ja, det var det, vi snakkede om. Jeg har ikke sagt, du er tyk. Henrik Hass, hvor han forsvarer sin overvægt. Ja, jeg er ikke tyk, og Langen siger, hvad dog, man? Jeg har ikke sagt, du er tyk. Og så siger du den næste linje, men det skal nok komme nu. Ja. Nå, anyway, sidespor. Ja, klart. Det er din podcast. Ja, men jeg vil faktisk sige, jeg synes, at Disaster, han vinder den her battle 3-0. Men jeg synes, at den bedste sådan haymaker, den bedste sådan... wow-linje der i det, den kommer fra russerne, det er den der, I'm a turn Mount Rushmore into Mother Russia. Ja, det grineren. Det er fandme, det er, den er, helt, den er helt oplagt, ikke? Men altså, jo, den der er også bedre ting i den, Nico. Hvad? Der var bedre ting i den. Ja, men jeg snakker heller ikke om det bedste, jeg snakker om den bedste haymaker. Okay. Det vil sige, en haymaker, det er jo den, der får salen til at gå mest amok, ikke? Ja. Altså sådan... Og det var den, den hårdeste punchline, der kommer, eller hvad du skal sige. Også i forhold til kontekst, ikke? Altså sådan... Nej, altså jeg synes... Det er sjovt, men det fucker han så op med ikke at slutte på den, men så til gengæld lave et eller andet... Ja, det er sådan lidt... Et eller andet banalt araber-jokes. Ja, som ikke har noget med det, han lige har sagt at gøre i øvrigt, som han enten skulle have valgt fra, eller gemt til anden runde eller noget. Så. Ja. Der kan man godt høre hele vejen igennem battlen, at han er meget mere grøn. Altså han er meget mindre trænet i at flow, han er også meget mindre trænet i at strukturere. Ja, det er ikke så struktureret. Men til gengæld så virker det som om, at det hele, han nærmest får sagt, betyder meget for ham. Han er fucking, altså der brænder en ild i hans øjne, han er vild, hvilket gør det til en rigtig god battle. Så. Ja, det er nemlig en god battle. Og der er det der sådan... Er frem og tilbage, ikke? Fordi det er jo også... De har jo begge to højdepunkter i deres runder. Det må man sige. Ja, det er i det hele taget en griner en battle. God battle. Ja, lige præcis. Jeg kan også rigtig godt lide det der med det, jeg tror også, det er tidligt i battlen, hvor han snakker om det der med, hvorfor fanden USA altid skal rende rundt og lege politimænd i hele verden. Ja. Det synes jeg også fungerer ret godt. Ja, og der er vi da helt enige med ham der... Han der dyven, mand. Altså, ja. Det hele taget helt totalt enig med ham der hele vejen igennem. Han er bare ikke en lige så god rapper. Nej, i hvert fald ikke på sit tredje sprog, kan man sige. Nej. Men, hvad fanden er hans andet sprog? Det ved jeg, tysk. Har jeg læst et eller andet sted. Han slår også meget over i tysk. Ja, han spiller også nogle tyske. Det er lige noget for dig, Kalle. Ja. Det lyder jo. Men det bliver også sådan en lille smule malplaceret, synes jeg. Ja, altså jeg tror jo, han laver det der scheme, for at vise, at Disaster han altid er. De der battles med Dumbfounded og Ryan Solomon. Disaster han altid... laver det der med at slå over i en masse sprog, men det er bare ikke helt tydeligt, hvorfor han gør det. Nej, det er nemlig det. Det er ikke helt tydeligt, hvorfor. Altså, det bliver ikke helt tydeligt, hvad der lige er ideen med det. At begynde at snakke tysk med en masse arabiske ord. Og sådan Han prøver nogle ting. Han prøver. Han laver også den der med, hvad er det, der rimer på et eller andet. Det siger ham, der russer 9 af runderne i den første. Disaster. Ja, når jeg så siger et eller andet med,
Et eller andet med Eminem, skrive Eminem på sin Twitter-profil for at get chicks faster. Chicks faster, ja. Lige præcis, ja. Det er bare, du ved, det er en dårlig rim. Ja, det er ikke så godt. Og så laver han, så laver han disaster den selv, den der med rimer på Russian rapper. Han starter med... Ja. Ja. Meget federe, meget federe. Ja. Så, du ved, så bang, så, du ved, så falder det ligesom til jorden. Ja, ja, det gør det. Ja, fordi så, så får han overhånden igen, fordi ja, han laver en, der er sjovere. Oxymoron, han forsøger at lave den der... intertekstuelle reference til det disaster, han altid gør jo. Ja, ja. Men, men den er bare ikke særlig god. Nej. Altså... Det er det. Det er det. Det er ikke et godt rim, og det er ikke... Altså, betydningen er heller ikke specielt fed, synes jeg. Han bliver flækket. Jeg vil ikke sige, at han bliver flækket. Jeg vil sige, at han bliver taget grundigt ud. Jeg synes ikke, det er en bodybag. Jeg synes, han undgår... Jeg synes heller ikke, det er en bodybag. Jeg synes, man har nogle, jeg synes han har nogle kvaliteter, som man sådan... Så kan man pege på... Prøv at forestille dig et lokale, hvor, hvor der ikke har været russisk overtal. Det er rigtigt, det spiller meget ind. Ja, det spiller meget ind. Det spiller det spiller vildt meget ind. Men, men fint nok, altså. Vi han vi kan gå hul blive enige om. Der er ikke nogen han larm, ikke, hvis nu det hvis nu det kun han der. Ikke Jefferson Price, den har du også set den der battle, den der britiske med Caustic og Jefferson Price, altså det er jo ikke sådan han kan han går godt derfra med, med altså det godt nok look for ham tror jeg, altså. Ja, det der der bliver han jo bodybagget bare på tredje runde, selvom battlen den var tæt. Ja, ja, lige hele vejen igennem, så tredje runde den ødelægger hans karriere fuldstændig. Ja. Altså, det er jo noget af det... Og heller, han bliver heller ikke bodybagget, som han så bodybagget ham der, den anden russer der, tror jeg. Den der historie, jeg fortalte mig, ham der Johnny Boy. Altså, nå, det er, ja. Altså, jeg snakker om altså, Kostik og Jefferson Price bodybaggen. Ja. Altså, hvor, han, hvor Jefferson Price bliver bare bodybagget på tredje runde. Ja, fuldstændig. Altså, hvor battlen er tæt, egentlig. Fuldstændig. Og så den der ødelægger ham bare fuldstændig på én runde. Ja, det er forfærdeligt, det er forfærdeligt at se på næsten. Ja, ja. Det er stadigvæk god underholdning. Ja, ja, det er det. Men ja, jeg synes det, jeg synes det er en, det er en fed battle. Jeg er bare, jeg er glad for at der kommer sådan en battle. Altså, jeg synes det har været lang tid. Det er lang tid siden der har været sådan en battle, der har været sådan interessant, ja. Interessant på den her måde, ikke? Altså, og som der har været noget sådan historie omkring. Og det snakkede jeg også om i podcasten med Hakke. Det vi savner sådan i øjeblikket, battles der har noget fucking historik, noget historie, noget der gør at det mere, altså gør det mere spændende end at det er to dudes, der battler hinanden, fordi at de gerne vil på YouTube have nogle views. Altså. Så der er lidt, ligesom lidt mere i det her. Og det synes jeg, de får udnyttet meget godt. Jeg synes, han skal props for at forsøge og få det der niveau med ind i battlen i hvert fald. Ja, men det er også det. Han siger en masse svedige ting, og han kommer med en svedig attitude, og han er selvfølgelig ikke nogen lige så god og veltrænet rapper som Disaster, men det er en sved battle. Men det, man kan heller ikke rigtig andet at gøre. I princippet er det underligt, synes jeg, at der ikke er mere politik i den der, du ved, især i forhold til, hvis man tænker på, hvad det er for en tid, du ved, vi lever i forhold til amerikansk-russiske forhold. Du ved, altså der har nærmest ikke været et bedre tidspunkt for de der to motherfuckers at battle på. Nej. Og alligevel så handler det meget om sådan kultur og alle mulige underlige andre ting, end sådan stor politik. Altså, ham der Oxymoron, han prøver at fyre noget ind, Disaster er helt ligeglad. Helt. Men det kunne have været fedt. Det kunne selvfølgelig have været måske have været fedt sådan for diskussionen i battlen, hvis der havde været lidt mere en diskussion, ja. Altså, jamen, det er jo ikke rigtig en diskussion, det har du faktisk helt ret i. Men det var mega hyggeligt, og til lytterne så tager at se den her battle i hvert fald. Om ikke andet, det er god underholdning. Og meget sådan repræsentativt for alle, der gerne vil ind i battle rap og starte med at se en battle med Disaster, synes jeg i hvert fald. Helt klart. Uden tvivl. Og så tjek battlen mellem Kallas og Norup. Selvfølgelig skal vi også sige, som lige er kommet ud. Det er klart. Den skal man skynde sig at tjekke. Og den tør jeg godt kalde Kallas 3-0. Ja. På. Ja, Monique. Jeg synes ikke Norup, jeg synes faktisk ikke Norup, han er dårlig. Han laver bare sin Norup-ting, men jeg synes, det er Kallas 3-0. Det synes jeg også, det er afgjort. Bum, og tak fordi I lyttede med, og tak fordi at du lagde Crypt til Karim. Selvfølgelig, man, selvfølgelig. Det var mega hyggeligt. Peace out, hej hej. Det var meget bra afslutning. Jamen, den kører også stadigvæk. Jeg er dårlig til at afslutte. Det var meget bra afslutning. Skal jeg fake den ud? Nå, nej, du spørger.